Hvis jeg ikke ved, hvad jeg skal lave, kigger jeg på billeder, og somme tider dukker der en historie op, når jeg har kigget længe nok. Nu sidder jeg for eksempel og ser på et billede af et hus. Jeg tror, det er en fabrik et sted i Tyskland. Og på facaden er der blevet malet et enormt stykke krøllet papir. Der var engang et folk, som levede i papirhuse. Deres stole, borde, senge, vægge, døre, mure osv. var alt sammen lavet af papir. Selv den mad, de spiste, var lavet af papir i forskellige farver, og deres tøj var lavet af det blødeste, lækre silkepapir. Men så en dag blev det et hæsligt regnvejr. Papiret blev vådt og slasket, og da solen kom og tørrede det hele, var byen fuldstændig krøllet. For at undgå flere ulykker, flyttede beboerne til et andet sted, og kloge som de var, byggede de en ny by, hvor alt var lavet af knækbrød.